var en fri. Så David har også været væk, så han er ikke så lige færdig, men han er klar til at sige noget. Første dag i min hus kom der en lille hund. Vi kaldte den Snibbold, fordi den havde en grøn hale. Og fordi den var min. Snibbold var hos os hele tiden. Vi gav den vand, men den rakte i den, og den slikkede os ind. Snibbold fangede to fisk, så kom der nogen, der kendte hunden, så fulgte den efter dem. Vi cyklede klokken 9 om morgenen, og vi kom forbi mig, og da vi kom, fandt jeg og Vibeke i græsset. Så kom vi derud, så skulle vi redde sengen, så gik vi til fjellebroen. Vi fik en lille is, den smagte godt. Thank you.